Hvad så, Reo og Væskebjørne derude, og velkommen tilbage til en anden Let's Play. For jeg har nemlig tænkt mig at starte en Let's Play med et meget, meget fedt spil, der er kommet ud på markedet fra ikke ret lang tid siden. Det hedder Prison Architect, og jeg har den nyeste version, Alpha 5. Jeg har spillet det et stykke tid nu, men jeg synes, at det er et rigtig fedt spil. Man kan vel roligt sige min kanal, inden jeg er blevet en gaming-kanal, bare. Men den her Let's Play bliver lidt sej, fordi vi skal nemlig se at bygge et awesome high security prison, altså et fængsel. Så Prison Architect er et spil, der går ud på at bygge et fængsel og køre det. Og det er et meget godt lavet spil, jeg synes i hvert fald er rigtig fedt, så lad os prøve at create new prison her. Vi kan vælge en størrelse på vores grund, vi vil gerne have en medium grund, altid en medium grund. Og så siger vi, eller hvad? Vi siger small, vi er small lidt fint. Så siger vi cognitives indtægt, det betyder at hver dag der får vi nye fanger til fængslet. Og hvis vi har taget den af, så betyder det at vi kun får fanger til fængslet, hvis vi har plads til det. Ulempen ved, hvis vi nu ikke har plads til det, det er at så kan fangerne blive sat ind i en holding cell, og så kan de sidde der og glo i dagvis. Og det er ikke ligefrem det man ønsker, så der ned bare sætter continuous intake til. Så skal folk ikke sidde uden for fængslet og vente i dagvis. Det er ubehageligt for dem. Fuck off war, tager vi også af, ellers så kan vi ikke se hvad fangerne laver, så nu tager vi af. Når vi trykker på play, sætter den op på high speed her, så det går lidt stærkere. Så skal vi i gang med at bygge vores fængsel. Så først så skal vi have nogle penge. Så vi går ind under den, der hedder Grants. Og så siger vi Contract Basic Detection Center, Contract Administration Center, Contract Cellblock A og Contract Health and Wellbeing. Det betyder, at vi får nogle to-do-lister herover. Det betyder også, at vi får 89.000 i vores balance til starten. Så lad os gå i gang. Spillet er lidt larmende. Vi går op. Synes. Nej. Der er ikke nogen. Biler, han hedder Options. Jo. Nå, så må vi jo bare leve med lyden. Så vi starter med byggefængsel. Så vi går herind og vælger Foundations Building. Og jeg synes, vi skal bygge en bygning, der skal være vores generatorrum. Og vi skal også fikse vand og strøm nedenunder jorden. Så den her bygning, det bliver der, hvor vores generator og vandværk kommer til at være. Lad os bygge den der. Der står, at den mangler en indgang for at kunne blive aktiv. Så vi bygger bare en almindelig large steel door her. Og så bygger de... Ja. Så bygger de bygningen. Det er hvad de gør. De bygger sådan en bygning. There we go. Og lige pludselig... Så placerer de lysene, og ja. Og så kan vi gå ind i utilities mode og bygge vores generator noget der nær. Men før vi bygger vores generator i utilities mode, så synes jeg, at vi skal gå ind i at bygge. Vi skal også have en kantine, og vi skal have en holding cell osv. Så jeg synes, at vi bygger en lidt stor bygning herover, der bliver vores holding cell. Og så bygger vi en lidt stor bygning herover, som bliver vores kantine og køkken. Og det smarte der, det er, når den anden er færdig, så laver vi den lige færdig. Og her, der bygger vi vores bed. Det er det. Her. Og så kan vi bygge vores, så kan vi bygge et henrettelseskammer her. Til at få set det, jeg kan ikke lige nu. Så hvis jeg, du kan se. Vi kan bygge det her. Vi skal lave nogle døre, inden vi skal lave ting. Der. Perfekt. Og så synes jeg, at vi skal have en mur rundt om vores sted. Altså, som der aftegner der, hvor fangerne har lov til at være. Så derfor gør vi sådan her. Den her mur her, det kommer til at aftegne der, hvor vi har givet fangerne lov til at være. Hvis I kan se den her, så er det en, så bliver det så sådan en adgangsport, så fangerne er svære ved at købe det. Så vi placerer lige alle mulige,
Det er en derud, ja, han kommer der. Så nu kan du se, vi har... Vi har jo vores lille sted her. Så for at sikre os for, at fangerne de ikke går ind der, hvor vi ikke vil have dem til, så sætter vi døren staff only. Så kan de ikke gå igennem. Når det så er gjort, så har vi nogle steder. Vi har ikke noget strøm. Du kan se, alle lamperne, de har fejl. Der er ikke noget strøm. Så vi går ind i utilities mode, og så får vi det her overview. En slags arkitekttegning af fængslet. Der kan vi sige, at vi vil gerne have en power station. Og vi vil gerne have en water pump station. Så det, det er vores kraftværk, og det her det er vores vandværk. Det vil ikke automatisk se til, at hele fængslet får strøm. Kun det, der er nærliggende vores power station. Så for at give hele fængslet strøm, der skal vi ind i utilities mode og sætte ledninger over det hele. Og sætte vand rundt omkring, hvor vi lige vil have det og sådan noget. Nu kan I se, nu bliver det her rum fyldt med, fordi nu er der en power station. Den har vi stadig problemer. Så vi connecter de her to med et kabel, eller mindst et electrical cable, for at, ja, give den der strøm. Og hvis I har lagt mærke til, at der er en lille bar herude, der bliver fyldt op, efter vi giver tingene strøm. Og nu er den virkelig fuld, og det betyder, at den overbelaster snart og går i stykker. Så vi sætter capacitors, og capacitors på dansk, det er kraft- eller strømfordelere. Hele vejen rundt om. Det giver den mere kraft. Så det her, det er de små batterier og capacitors, der er rundt om. Så som vi kan se, så bliver det endnu mindre per batteri, vi kan se. Ja, så vi venter bare. I kan se, nu er den virkelig, virkelig lav. Bare så lav som muligt skal den være. I mellemtiden kan vi jo lige se strøm i resten. Så jeg kan godt lide at gøre det på den måde, at jeg laver et kabel, der fører herud, og så en kabel ind i hver bil. Det er det, sådan jeg gør det. Og det her, det er vores, det er vand, der kommer de her rør. Det er vores basale waterpipe. Så som du kan se, så kommer alle vores materialer her, så begynder vores mænd gladeligt at blive. Det næste af vores opgave, det er, at vi kan se, at de første fanger, de kommer om 11 timer, altså ind i spillet. Og derfor skal vi have fængslet færdigt om 11 timer, til der nogenlunde kan komme fanger ind og være. Så det jeg gør, det er, at jeg laver en væg herinde i vores kantine. Ikke der, der må jeg være. Der måske. Som der afspejler køkkenet fra kantinen. Og så det vi gør, det er, at vi går ind i rooms, og så designater vi. Det vil sige, at vi markerer køkkenet som det her rum. Kitchen. Og kantinen, den kommer til at ligge herinde. Og så siger vi, at holding cellen, altså hvis folk ikke har en celle, så kan de komme herind og være. Ja, og solendary. Solendary, det er, hvis de har gjort noget forkert, så kommer det ind i solendary, oversat isolation. Og den skal vi også have lavet på et tidspunkt. Så det her, det er vores shower. Det er vores bad. Og det her, det skal vi ikke designate som noget, fordi at det er vores sted, hvor vi kan... Jeg skal lige gøre opmærksom på, at det ikke er et gratis spil, det er noget, man køber. Men det er ikke så dyrt, hvis I har planer om at spille det. Så laver vi lige en dør. Og det næste vi gør, det er, at I kan se, at der er nogle room requirements. Og det er, at det her rum, det skal have et serveringsbord. Det her rum, det skal have en kugger, altså en komfur, et køleskab og en vask. Og det her rum, det skal have brusebad. Selvfølgelig, det er et brusebad. Og det skal have et toilet og en bænk, mindst. Så vi skal lave de forskellige requirements, som det fremstår. Vi starter med køkkenet. Så vi går ind på objects, og så vælger vi det, vi gerne vil. Vi kan også tage en metaldetektor, fordi at så kan folk ikke lige snyde sig herind og så stjæle nogle forskellige ting. Jeg foreslår, at vi tager en metaldetektor her. Fordi at så folk, de har det med at gå ind på køkkenet, og
tage knive og sådan noget, hvad end de kan bruge som våben mod at dræbe de andre fanger, eller i hvert fald såre dem frygtelig meget. Så for at forhindre det, så går de igennem min metaldetektor. Den detekter så, at de har det her på sig, og så kommer mine vagter styrtende. Så vi ansætter lige nogle vagter ind under staff. Dem ansætter vi bare to af. Så ansætter vi en warden. Warden, det er ham, som der... Warden, det er ligesom ham, som der styrer fængslet. Sådan almindeligt. Så han er vores fængsels overhoved. Nu går han rundt ind i fængslet. Når vi har unlocket den, får vi unlocket noget, der hedder regime. Og det er tidsplanen for de forskellige fanger. Jeg kan godt lide, at hvis de har free time helt igennem, undtagen nogle forskellige punkter, hvor de må, hvor de skal spise. Så jeg sætter, så jeg gør, at fangerne, de kan free time. Altså, det vil sige, de kan gøre, hvad de vil. Helt dagen, undtagen når de skal spise. Så siger vi, at de skal spise morgenmad kl. 8. Der skal de være der. Og 9, der skal de også spise morgenmad. Så det er sådan der, de er. Og så klokken 6, der skal de være en time til aftensmad. Og klokken 12, der må de også gerne spise. Jeg skal lige tage 9 af måske igen. Så de skal spise klokken 8, 12 og 6. 3 måltider om dagen. Og så vil jeg, nej, de behøver ikke sove. Det er lige meget. Det bestemmer de selv, hvornår de vil. De har nogle behov, og dem kan de så følge. Så vi kan sætte vores regime med, med madkvaliteten. Og den vil jeg gerne have, at den er høj, fordi at det gør fangerne gladere. Og så skal der også være en høj holdbarhed på... Men det kommer til at koste $30 per dag. Per fange. Det er meget. Så vi siger, ingen holdbar... Nå, så er maden for gammel, det duer ikke. En lav holdbarhed, så den er lige på kanten til at være for gammel. Så vi går lige ind og siger... Se, det er en metaldetektor er et helt specielt redskab for elektronik, der skal bruges en helt egen dedikeret kabel. Så vi skal føre en kabel igennem og ind i køkkenet for at ligesom få strøm derinde. Og det samme med de ting, der skal være inde i køkkenet. Lad os tage et eksempel. Vasken, det er ikke en elektronisk genstand. Så den kan vi bare placere herover. Men den skal bruge vand, så vi skal bruge stikrør. Vi skal have et telefonboks herude, sådan at fangerne de kan kalde til deres familie, eller ringe til deres familier og sådan noget, hvis de skulle være. Så går vi lige ind i rooms, og så designater vi lige det her område, altså en yard, altså en fængselsgård. Og det er ligesom der, hvor... Altså, det er den eneste fængselsgård, de får. Jeg ved godt, det er lidt ondt. Det er ikke ret meget, men de har et sted, de kan være. Og så vigtigt, hvis de har lyst til at træne, de vil jo selv, når de vil. Så det kan de gøre der. Lad os fortsætte med vores herinde. Så det er, skal kun bruge maximum size 5x5. Så, okay, ved du hvad? Vi siger simpelthen, at de ikke behøver en gård. Hvad ved du nu hvad? Der er simpelthen ikke plads til en gård. Jeg har ikke brug for mange penge i starten. Så... Vi placerer bare dem. Vi placerer bare vægtene her. Og så går vi lige ind og placerer vores kukkers. Jeg ville gerne, hvis der var fire af dem, fordi så har vi, så kan vi lave mest mad. Vi kan lave to portioner mad per kukker, så det er godt, vi har fire af dem. Vi skal også have en fridge, altså et køleskab. Så. Så får vi to af her. Og så skal vi ansætte to kokke. Så nu har vi ansat to kokke til det. Og så går vi, som du kan se, er det helt specielt elektronisk udstyr. Så det skal vi give deres kabel. Så skal være et serving table, altså det er der, hvor de får deres mad fra. Jeg ved, hvad jeg mener. Det skal bare være der. Få lov at være der. Og det skal faktisk være to måske. Ja, der får lov at være to. Så jeg vender om sådan her. Og så skal der være et bord her, her, her. Der. Og så vil jeg gerne bænke. Der, der, der. Sådan der. Og så. Så lad os gå over til holding cellen. Den får den bænke der.
Og så får den, jeg tror jeg bygger nogle rum, hvor de skal gå på toilet, for jeg gider ikke at de går sådan, går på toilet ude i fri offentlighed. Hvis I forstår hvad jeg mener. Så jeg laver sådan nogle toiletbokse herovre med døre indtil, så de ligesom har, så de ligesom har noget privatliv, når de går på toilet. I gider vel ikke at gå ud i et offentligt rum som en banegård og så lige sætte et toilet på jorden og så bare sidde og pisse der. Det er der ingen der gider vel. Det er jo det samme her, så vi, så vi sørger for at de har deres privatliv, når de skal på den. Men det er jo ikke nok bare at bygge toiletbås, vi skal også have toiletter derinde. Så for ligesom at lave toiletter, der skal vi placere toiletterne omhyggeligt inde i de forskellige bokse. Det er ikke nok, fordi toiletter de kan ikke skylle ud, uden de får vand. Det er jo selvklart. Så vi går herind, og så laver vi stikrør ind til hovedvandledningen, som vi jo byggede her. Det der, det er den vej vandet flyder. Sådan her. Så I kan se, at de mangler vand. De får sådan en gruppe over sig. Men det gør de ikke ret meget længere, så nu bygger vi. De der, de mangler også vand. Jeg kan godt lide, hvis vandet det flyder ind i muren, i stedet for. Forstår I, hvad jeg mener? Sådan her, sådan her. Det synes jeg bedre om. Så har vi det sådan den her. De her, de skal stadig have strøm. Sådan der. Så får vi strøm. Perfekt. Mangler vi kun det der rør. Det kommer ham der med. Og så er den... Okay, vi har allerede fanger. Okay, vi har fået nogle fanger, når de har brug for et bad. Kan jeg se, de er træls over, at de ikke kan få bad. Så vi går herind, og så laver vi sådan en lille en her med noget beton. For ligesom at afmærke. Og så skal vi skal have nogle drains, altså ristet, hvor vandet det kan løbe ud, hvis så det ikke løber ud af døren og alt muligt. Og så skal vi have brusebade. Det er mange penge, jeg bruger på brusebade, hva'? Så alle vores brugsbade her. Jeg laver kun én indgang til vand ud fra hovedanledningen. Kun én. Ligesom det får. Så nu har vi alt det her vand, vi sætter rørene ind i vores bad. Og inden længe, der kan fangerne også gå derud og hygge. Så vi kan gå herind og kigge på prisoner, så kan vi se, vi har 8. Max 0. Max 0, det betyder, hvor mange celler vi har. Interne celler til hver fange. Så det betyder, at vi har ingen celler, men vi har 8 fanger, som der alle sammen opholder sig i holding cell. Så det er ikke særlig hyggeligt at være inde i den her holding cell, for de kan virkelig ikke lave noget. Så vi laver et poolbord, så de kan spille pool, hvis de keder sig. Vi laver et large TV, så de kan se noget fjernsyn, hvis det er. Og vi... Så laver vi sådan en... Altså, de kan sidde og kigge fjernsyn, hvis de vil det. Vi laver en telefonboks derinde også, hvis der er nogen, der har lyst til det. Jeg vil også gerne have en metaldetektor mere der. Vi opholder os tit der, så er det vigtigt, at vi lige ved, at vi ikke går derinde uden noget bundenvåben eller noget. En bin, altså en skraldespand, den hører måske til her i køkkenet. Du skal godt forestille mig. Sådan her. Så lige nu, der er de alle sammen free time, og de sidder og spiser og hygger sig. I kan se, der er noget... nogle bøtter med noget mad her. Så det er fint, vi har lavet os et basalt fængsel. Har rigtig hyggeligt. Så Så det er faktisk Prison Architect. Det er min første let's play det her, men der kommer klart til det her. Så log on for min kanal, giv en god kommentar til videoen. Subscribe om nødvendigt, og om nødvendigt, det er rigtig fedt, hvis I havde gjort det. Bakke op om det, jeg laver. Okay. Og så ses vi alle sammen næste gang.
i min kone spiller på sådan en arkitekt. Og by the way, næste gang der skal vi lave en fængselsgård herude, hvor fangerne kan opholde sig. Vi skal lave, vi skal måske lave noget mere inde på Borgerary, og vi skal ansætte noget mere personale og noget. Og et par bygninger mere skulle måske også kunne gøre det. Så vi har alt det her, det er vores fængsel indtil videre. Det er et stort og flot fængsel, og vi ses alle sammen næste gang, hvor vi fortsætter på at bygge det. Hej hej.